Victor og jeg, vi er nu kommet her fra Australien, og der har vi jo været i cirka 3 måneder. Og så smuttede vi også lige hurtigt til Tenerife med Victors familie og var en uge. Så nu er vi tilbage i Danmark, og det er slut med at rejse. Nu bliver vi her. Jeg er nu også kommet ind i uge 23 af min graviditet, så det er også så spændende. Baby er blevet større som en grapefrugt. Og maven, den bliver større og større, nu skal I se. Jeg har ikke lige fået shoppet noget graviditetstøj. Det skal jeg også ud og finde på et tidspunkt. Videoen, I skal til at se, det er en video, jeg filmede i Australien. Og jeg har ikke lige haft mulighed for at lægge den ud før nu, desværre, fordi min computer, den valgte at bryde sammen. Jeg prøvede at se, om den kunne blive fikset, men det ville koste 5.000 kr. At fikse nu umiddelbart. Så jeg skulle lige hjem til Danmark og købe en ny. Og nu har jeg stået og redigeret den, så nu kan I se videoen. Jeg har altså lavet YouTube i snart, altså så mange år. Og det er altså sjældent, jeg oplever, at jeg bliver så forpustet bare af en lille gåtur. Altså sådan, min puls er op på 120 lige nu. Der er helt sikkert nogle ting, der har ændret sig, siden jeg blev gravid. Det må man sige. Åh, du står her lige pludselig. Ja, jeg kan sagtens gå tilbage uden at svede. Og jeg sveder så meget, jeg har det så varmt. Ja, det er sødt. Jeg skal videre. Videre. Både en hård tur. Normalt til morgenmad, der plejer jeg nok at spise det, der svarer til 30 grams churros. I hvert fald den anbefalede portion. Og jeg tror, i morges, der spiste jeg nok det, der svarer til det dobbelte. Efter jeg blev gravid, der er jeg bare pludselig meget mere sulten, end jeg plejer at være. Jeg har lige fået at vide vores jordmor, at man ikke skal tage kalkvitaminen sammen med jernvitaminen. Nu tager jeg kalk her om morgenen og resten af aftenen. Nu skal Victor og jeg på sådan en sejltur. Det bliver meget spændende, fordi jeg ved ikke, hvornår jeg kommer til at spise næste gang, eller hvad vi kommer til at spise. Og normalt er det ikke rigtig et problem, men efter at jeg ligesom er blevet gravid, så er min smagsløg bare ændret sig, så der er nogle ting, som jeg bare ikke kan spise. Så som på et tidspunkt, så kan jeg slet ikke klare champignoner eller avocado. Altså det er så mærkeligt, og det skifter hele tiden. Så det bliver meget spændende. Klokken den er snart 7, og vi slutter båden her kvart over. Ja, I må bare følge med og se, hvad der sker. Det virker jo egentlig bare som om, at vi har booket en færgetur. Vi skal til Hamilton Island nu, og så på et tidspunkt skal jeg til Whitehaven Beach. Men der er ikke rigtig nogen, der indikerer, hvornår vi skal have været. Jeg tror, der bliver flere missioner, når vi kommer på båden. Det håber jeg. Her har vi i hvert fald fået en voucher til noget frokost på Popeye Fish og Chips. Og så ved I da godt, hvad vi skal spise. Jeg ved ikke lige helt, hvordan jeg har det med fish and chips. Har du nogensinde smagt det før? Ja, jeg har smagt det før, men det er bare så sådan snasket, ikke? Fish and chips, hvad er det overhovedet for noget fisk? Det er jo ikke alt fisk, man må få heller. Hver gang der er noget, jeg er i tvivl om, forhold til hvad jeg må spise eller gøre, så går jeg altid ind og googler sådan, må man som gravid spise eller gøre det her? Og det er meget godt at have sådan en idé om, om man må det eller ej. Selvfølgelig skal man altid holde sig lidt kritisk. Ja, Google er din ven. Så jeg skal undgå tun, rokke, helle, flynder, oliefisk, sværfisk, sild, hej. Så der hej også? Ja, sille, hej. Så jeg må ikke spise hej. Altså eller sille, hej. Er der forskel? Det er jo bare en form for hej. Okay, så her står egentlig fish and chips. Det må jeg godt spise, hvis det er på kulder. Det er det jo højt sandsynligt, er det ikke det? Ja, det er jo også alt med måde, ikke? Det er jo kun, hvis jeg spiser sindssygt meget af det. Ellers må jeg bare spise konfetterne. Vi går jo meget op i, at Rebecca får sund og nærende kost. Mm. Og indtil videre har hun fået Cheerios og regner med, at jeg skal kun have på fritids. Lækkert. Wow. Jeg har selvfølgelig lidt vodt på siderne. Bare sidde med den her. Nå, tak. Jeg har badebukser på, så det er det. Victor, han har glemt alle sine shorts derhjemme, undtagen et par badebukser. Yep, så det er dem, jeg har på i 5 dage nu. Så vi er kommet ud til Hamilton Island, og det er ikke rigtig nogen sådan guided tur, hvilket vi troede det var. Så nu har vi valgt at lege sådan en buggy, og så vi kan køre lidt rundt. Ej, så får den bare lige sæl på. Ind igennem skroppen. Ja,
lad os prøve at gå derind og se, hvad de har. Okay. Jeg tror, at det der fish and chips, det er der, vi har frokost senere. Ja. Det er til dessert, skat. Så ja. Først vores sunde yoghurt og din chia pudding. Det yep. synes jeg bare ikke smager særlig godt, det der chia pudding. Har du smagt det før? Ja, ja, mange gange. Jeg synes bare, det smager sådan lidt af ingenting. Nej, ikke helt mig. Ja, okay. Jeg gør lige sådan noget græsk yoghurt. Det skal helst ikke være for sødt, synes jeg. Den er god, den her. Vi skal tage den videre igen kl. 10 over 1. Så er der nu der fri leg på en ø, vi ikke ved, hvad man kan lave. Ja, det har noget at gøre med, at vi oprindeligt skulle have været ude på en båd og bo i 3 dage. Det blev så aflyst. Årstiden og vejret har bare ikke været med os. Så prøvede vi at booke en anden tur, som var fed, og den glæder vi os meget til, hvor vi skulle ud og snorkle, og vi skulle ud og dykke og sådan noget. Det blev også aflyst. Blev også aflyst. Så det var det blev så? Den strand, vi skal til bagefter. Jeg mener nok, det er en af verdens fløjeste strande overhovedet. Jeg er ikke super imponeret af den her location indtil videre. Det er meget turist på det her sted. Det er kun turister. Kun turister. Hvad fanden tør ud? Så er vi virkelig tør ud. Smager lidt ligesom gulerodskage. Gulerodskage? Åh, det er godt. Bare lidt dårligere. Hold da op! Nu starter festen. Ja, okay. Den er mindre tør, end jeg troede. Den er stadig tør, men ikke lige så tør. Jeg kan godt være lidt dårlig nogle gange til at fortælle, hvordan jeg har det. Så Victor og vi har snakket om, at jeg skal være lidt bedre til at kommunikere og fortælle ham, hvordan jeg har det, så han kan hjælpe med at hjælpe. Ja. Hold da op. Det er jo ikke rigtig meget, der er gravid. Jeg ved ikke, hvordan det er. Jeg ved ikke, hvordan du har det. Noget, jeg virkelig ikke er fan af, når jeg er gravid, det er sikkerhedsseler. Den sidder bare lige her på maven, og jeg prøver sådan lige at få den lidt under. Men det er bare så ubehageligt. Den sidder bare og klemmer og sådan... Irriterer mig. Jeg føler lidt, at vi er sådan ved det der rumskib fra Wall-E. Et sted, hvor folk de bare sådan, ja, bare er. Der er ikke nogen, der går rundt. Folk sidder bare lidt tykkere og tykkere i deres små vogne. Spiser muffins og sådan noget. Vi skal heldigvis kun være her i 3 timer. Ja, den går ikke så meget. Nu hopper den bare. Nu hopper den. Sindssygt. Så fik vi krydset den af. Jeg er ret overrasket over at se, at de ikke også bare bliver kørt rundt i sådan nogle små golfbiler. Nu har jeg valgt lige at sætte mig bag i her. Victor, han kører der. Hold da op. Pas på, Victor. Hvad sker der med fokus her? Hold da op. Ikke nogen hopbom, vel? Og jeg har også lige spændt tasken fast. Jeg kan slet ikke finde ud af det med kamera lige nu. Det kan jeg være sket. Jeg gør ingenting, jeg holder det bare. Og som en safety, så købte jeg lige en salat. Det tænker jeg var meget god idé. Lige nu filmer jeg med min mobil. Kamera, det er som om, at den bare lige er gået i stykker. Lige pludselig, så vil den ikke fokusere. Og den siger bare, at linsen den, ikke virker. Så det er skønt. Ja, det kan du virkelig, virkelig ikke lide. Kan du overhovedet lide det? Nej. Ej, hvor er det mærkeligt. Men okay? Ja, det var faktisk. Ja, det var dejligt. Tag den her linskat. Nej. Og vi tager det her først. Så jeg sejrede nu. Så vi spiste hele salaten og kun nogle få af pomfritterne og næsten hele fisk. Vi er nu kommet til Whitehaven Beach. Det er virkelig en flot strand. Men den tur, vi lige har været på, kan vi ikke anbefale. Ej, lad være med det. I skal i hvert fald aldrig tage til Hamilton Island. Aldrig nogensinde. Aldrig. Whitehaven Beach, den var meget fed. Jeg vil gerne ligge ved stranden, altså. Godt arbejde, skat. Mhm. Så det blev til... Noget rap. Og så skal vi se The Big Bang Theory imens. Vi havde snakket om, vi gerne ville lave burger, men vi havde mere lyst til noget, der var lidt mere frisk. Så vi havde lavet de her wraps med lidt forskellige grøntsager, og så har vi valgt falafel i, og det smager seriøst så godt. Hej, se. Det er en ny baggrund. Vi tager på et baggrundsbattle. Det er virkelig flot. Tak, skat. Nå, jeg vil lige fortælle om en af mine pregnancy cravings, eller noget, jeg drikker
ret meget, efter jeg blev gravid, og det er kakao. Og det er endnu bedre, når det lige har været i fryseren, fordi så bliver det sådan lidt iset og lækkert. Men i første trimester, hvor jeg havde sygt meget kvalme, så kakao og appelsinjuice, det var noget af det, der hjalp allermest faktisk. Og det er nærmest ligesom at få kakao med is eller et eller andet. Det her det er nok det sidste, vi kommer til at spise i aften. En lille aftensnack. Vi skal altså dele det der. Så skal jeg selvfølgelig også lige have resten af mine vitaminer her for i dag. Hvor er jeg? Og jeg har øvet mig, så jeg kan tage 3 af gangen nu. Det er stadig meget normalt mad, som jeg spiser i løbet af en dag. Forskellen er nok bare, at jeg spiser en lille smule mere, end jeg plejer. Men jeg håber, I synes, det har været hyggeligt at se med, og så ses bare igen i min næste video. Hej hej! Mwah. Ja. Ej!